Det er et lille bitte maleri, men for Isaac Oliver var det et stort maleri. Han var miniatyrmaler, og det her format er en sjældenhed hos miniatyrmalere. Han malede adlen og kongens privilegium, nemlig en jagt, hvor man ser en andejagt, en vildsvinejagt, en falkejagt og alt det her i baggrunden. I forgrunden derimod har vi en allegori mellem den gode kærlighed, den kristne ægteskabelige kærlighed og den sanselige kærlighed, hvor den forelskede er fuldstændig i sine sansers vold. Vi ser en ung mand, der ligger ned på jorden, næsten fuldstændig bevidstløs i den her situation, omgivet af meget let levende kvinder. De bliver betragtet af en gruppe mørkklædte mennesker, som ligesom ryster på hovedet over det der syn, de har foran sig.